det er. Ja. Så kan I også se noget derude. Den der, der kender mig. Modsæt jer! Der husker mig tydeligt. Ikke sandt? Jo. Husker mig tydeligt. Fordi det er første gang, jeg optræder her. Men det er sjovt, ikke, når man efterhånden, man bliver ældre. Så det skides bare, fordi så kan man simpelthen omskrive hele historien. Du kan omskrive din historie og påstå, at du var meget, meget større, da du var ung, end du var. Ikke? Altså, og du kan genbruge dine gamle jokes. Hvis du kan huske dem. Ja, jeg har taget min cue-cards med. Min cue-cards har jeg taget med. Og spændende at se, om jeg kan huske dem. Men nej, det der er det sjove ved at blive ældre der, det er, altså, lad os nu sige, at du for eksempel får lov til at blære dig med, at du var danser i din ungdom, ikke? Så behøver du sådan set ikke at sige, at det var en pornofilm. Det kan du simpelthen bare fortige. Det er skidesmart, ikke? Altså, og så kan man stå der som en hvid elefant efterhånden, fordi alle de andre ikke kan huske, hvem man var. Og det er utroligt, ikke? Altså, men skal vi finde et af de der gamle dårlige jokes frem? Så ja. Er det jo, ja. Så er det jo helt utroligt, at man er nået op i den der humorklasse, hvor man er blevet så krukket, at man ikke vil gå på scenen, medmindre man kan blive kørt herind i en klapvogn. Det, den var plat, som jeg sagde. Så nåede vi også bunden i dag, ikke? Men altså, det er utroligt, hvad man får mulighed for, ikke? Altså her, for snart mange år siden, der var der sjovt nok en større tilstrømning af fans. Det er alligevel ikke så sjovt, når man så bliver så meget ældre, at man begynder at opleve sine optrædener som et talkshow mellem sig selv og souffløren. Men jeg satte mig så ned her i går og skrev mit manuskript om og tænkte, så nu fornyer jeg mig, nu bliver jeg fantastisk. Og så tabte jeg cue-cardsene. Det er utroligt. Altså, Elvis plejede at smide sine halsterklæder ud til folk. Jeg plejede at smide mine cue-cards ud til folk. Men så er det jo spørgsmål, at jeg har blandet mig, ikke det, ikke? Urin. Den har vi brugt. Og den har vi også brugt. Og den har vi også brugt. Så er spørgsmålet, hvad de brugte nede på bordellet forleden. Men jeg vil så gerne slutte med at sige, som de sagde til mig nede på bordellet forleden. Tak fordi I kom. Ja, tak fordi du kom.